Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. 22. december i dag. Det velkendte syn af grantræ og sne fik Maja til at smile for sig selv. Hendes dobbeltgænger Leiska stod ved siden af hende, men var halvgennemsigtig. Da Maja så ned af sig selv, så hun, at det samme var sket for hende. Hun vendte blikket fremad og så en til version af sig selv. Det var underligt at holde sig selv i hånden og se på sig selv lege med sneen. De havde alle endda det samme tøj på. Maja fik hovedpine af at tænke på det, så i stedet fokuserede hun på sig selv i mindet. Hun sad i sneen og skrabede sneen sammen. Knæene var direkte på sneen, og fingrene var bare, men hun hverken frøs eller rystede. Hun samlede mere og mere sne sammen, så stakken blev større. Da hun ikke havde mere sne i nærheden, rakte hun ud mod en snedrive, to skridt væk og mumlede nogle ord lavt, imens hun drejede håndledet. Sneen løftede sig og svævede mod hende af en usynlig hånd. Den lagde sig på hendes samlede sne, og hun slog tilfreds på den, så den blev god og tæt. Længe gentog hun denne proces, og Maja så på Leiska ud af øjenkrogen. Ville der ikke snart ske noget, tænkte hun, men samtidig vidste hun, hvad der kom. Stembunken var nu højere end hende, og hun begyndte at forme den. Ikke med sine evner, men med sine bare hænder. Den fik et hoved, fire ben, en stor krop og en stor hale. Hun trak noget ud af sin lomme, og Maja sneg sig lidt tættere på og så over hendes skulder. I den ene hånd havde hun to små ravklumper, men det var ikke dem, hun stirrede på. Det var snefnukket, med blå bånd, hvor der over den ene gren stod Leiska. I mindet smilede hun og satte de to ravklumper i som øjne og en klump kul som snude. Så trådte hun lidt væk, lagde snefnukket om halsen på dyret og knep øjnene hårdt sammen. Hjertet sprang et slag over, da Maja så de blå slanger bugte sig ud fra Mineleiskas hænder. Mineleiska åbnede øjnene med et sæt. Hun stirrede på slangerne, der nærmede sig sneskulpturen, og et stort smil fyldte hendes ansigt. Slangerne snorede sig om sneskulpturen og indhyllede den i en lyseblå kokon. Pludselig trak den sig sammen og skød ud i alle retninger. Maja kunne næsten holde sig op, men Mineleiska væltede bagover i sneen. Den kraftige vind røg direkte igennem Maja. Så snart hun kunne, sprang Mineleiska op og tumlede hen til sneskulpturen. Hun stirrede på den store hund, hun havde skabt. Den drejede hovedet mod hende og slikkede hele hendes ansigt i et slik. Hun stivnede, og de ravgule øjne blinkede. Den gøede og sprang omkring i sneen. I mindet grinede hun og sprang rundt sammen med den. Langsomt fortonede billedet sig, og de stod igen i den underlige, sorte, stjerneklædte himmel. Jeg skabte ham, viskede Maja, og kunne ikke lade være med at smile. Leiska gengældte det. Ja, og da han er sne, kan han ændre skikkelse og blive større, hvis der er sne i nærheden, forklarede Leiska, og Maja kom i tanke om noget. For eksempel et pindsvin, spurgte hun, og Leiska nikkede. Men en tanke generede Maja. Leiska, kan du ikke hjælpe mig? Spurgte hun, og Leiska smilede stort. Jo, det er altid en god idé at lytte til dig selv. Det er der mange mennesker, der ikke gør, tilføjede hun for sig selv. Maja ignorerede det. Hvad skal jeg gøre, når jeg kommer tilbage? Spurgte hun. Allian var med til, at jeg mistede min hukommelse, og Regin også. Tårerne kryb op i hendes øjne, og Leiska lagde en hånd på hendes skulder. Nu skal du bare høre, sagde hun, og satte munden op ved Majas øre. Hun forklarede alt, hvad hun skulle gøre. Har du forstået? Spurgte Leiska, og Maja nikkede. Leiska klappede hende på skulderen tre gange, og alt blev sløret. Husk, jeg er altid her, sagde Leiska, imens det sidste fortonede sig. Farverne gled ind i hinanden. Maja slog øjnene op, og en stor tunge slikkede hele hendes ansigt. Hun skubbede til Lopis og fik sat sig op. Hun gned øjnene og stillede sig op på knæ. Lopis snusede til hende, og hun tog dens hoved i sine hænder og panden mod dens pande. Lopis, min lille skabning af sne, mumlede hun og smilede. Lopis klynkede og slikkede hende forsigtigt på hagen. Hun rejste sig op og lagde benet over ryggen på ham. Kom, Lopis, sagde hun og tørrede øjnene med håndryggen. Lad os komme tilbage til dem. Lopis pev og indvendte, men gjorde til sidst, som hun sagde. Hurtigt kunne de se den lille lejr igen. Allian og Regin sad der begge to, og da de kom lidt nærmere, kunne de høre det højlydte skænderi, de havde gang i. Kan heller ingenting, hvis det ikke var for dig, så... Så hvad? Jeg vidste, jeg kunne ikke stole på dig, Allian. Nå, så det siger du. Hvis bare Leiska var blevet i min hytte, så ville hun ikke have frosset halvt ihjel. Mundhuggeriet stoppede, lige da Maja, ridende på Lopis, trådte frem.
De to drenge stirrede på hende med store øjne. Reidin sprang op og gav hende et stort knus. Han skyndte sig væk og begyndte at pille ved sine fingre. Det må du undskylde. Jeg vidste ikke om, stammede han. Men Maja holdt om hans hænder og smilede blidt. Hun trak ham ind til sig og krammede ham. Han gik lidt væk, og Maja så på dem begge to. Jeg har talt med Snefnukket, sagde hun og slog sig på brystet, hvor den hang. Og den har fortalt mig, hvad jeg skal gøre. Allian, før mig til det hvide grantræ. Det var så 22. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.